En gruppe unge englændere er roet fra det sydlige England til København for at aflevere deres klimabudskaber til klimakonferencen. De unge englændere har været 4 dage undervejs, og klokken 11:30 i formiddag ankom de så til den sorte diamant. Herefter sejlede de unge klimaaktivister videre til Christiansborg, hvor de appellerede til politikerne om at få en klimaaftale på plads for børnenes skyld. De unge klimaaktivister kommer fra forskellige klimanetværk og er altså gået sammen om at råbe København op. We want to stop the acceleration of climate change in the way that we're living at the moment. This can't carry on. We just want to raise the awareness of the fact that we can all do something little to try and alter the way that we're going with this world at the moment. Så vidt de regionale nyheder for denne torsdag. Tak for nu og på gensyn i morgen.